Hjertelig velkommen til Snavs Sommersal. Vi har glædet os rigtig meget til at byde jer velkommen her. Dejligt at se jer. Vi vil byde velkommen her. Det er en aften, som handler om, at vi skal tale sammen. Vi skal lytte. Vi skal prøve at få noget nærvær. Og også tænke lidt over, hvor verden er på vej hen. Så Danmark er i virkeligheden grundlagt stort set her, hvor vi er, bare en kilometer bort. Samsø var en nøgle til at kontrollere havene, men altså havet var en nøgle dengang. Jamen, jeg er nogle vikinger, ikke? Altså, Svend er jo faktisk også en gammel vikinger, og Thor er en gammel gude, og jeg ved ikke, hvad var han? Hvad er det, du kan Ja, det... Det ved jeg sgu heller ikke selv, altså. Når du nu tænker, hvor globaliseret vi bliver, så er vi ikke hjemmefødning, vil jeg sige. Det er ikke, det er et forkert ord. Jeg kan bedre lide det engelske ord placelings. Altså stedling. Stedling, ja. Er der ikke en modsætning mellem de her idealer, I prædiker, og så hvordan I rent faktisk gerne vil leve jeres liv? Hvorfor stiger befolkningstallet så ikke? At, kan man sige, forbindelsesveje er helt afgørende. Jeg er meget enig i, at en dårlig bro er noget rigtig lort, men en god bro, tror jeg faktisk, kan være en rigtig god ting. Vi har en offentlig sektor, som på en eller anden måde har virket uberørt. Ja, hvad er det, at der på en eller anden mærkelig måde var mange, mange flere penge i samfundet, end vi troede, ikke? Ja, ikke? At der er nogle banerne i institutioner, og det er sådan piller, brugpiller. God sommersalon. Jeg håber, I bliver og får talt sammen om dagens emne.